første kamp i Champions League her. Hvad skal der til for, at det har været en succesfuld Champions League-turnering for jer? Altså det var dengang Mads blev skadet efter den første kamp, kan man sige. Der var det at vise noget god bordtennis i Danmark, og det synes jeg, vi har gjort. Altså selvom vi har været op mod hårde modstandere, så har vi jo kæmpet godt imod, og jeg tror, Claus er den, der har fået mest ud af det, måske også, som også var det vigtigste, når det nu blev, som det blev. Og hvis vi kan vinde en kamp i dag, så er det kæmpestort. Vi fik heldigvis fjernet 0 jo i Polen her for 14 dage siden, at vi fik vundet en sejr der, så at vi også kom på tavlen. Og så må vi tage det, som det har været. Vi fik en kanonpulje, kan man sige, med sidste års nummer 1 og 2, så det har været en kæmpe udfordring. Og jeg synes, det er svært at sige, at det ikke har været godt nok, fordi der har ikke rigtig været nogen forventninger til noget som helst. Ja, så har vi altså lige fået ordene her fra Allan Bentsen, og nu står jeg her med coach Mads Skovsen. Jeg skal lige have lidt ord for dig også omkring det her opgør. Ja, i og sig er det jo et opgør, hvor vi på papiret ikke har den fjerneste chance. Vi møder nogle kæmpe stjerner og forsøger at få givet dem den bedste kamp, vi overhovedet kan her. Og hvis vi kan tage lidt for dem, hvis vi kan vinde en kamp, måske bare nogle sæt, så må vi være glade for det. Men vi vil allerhelst bare vise noget rigtig god bordtennis, for det er ikke fordi, vi er dårlige. Sådan som når vi har talt om den her i hallen, så har det været sådan lidt, nu er det Real Madrid, der er på besøg-agtigt, hvis man skal jo tage ind for fodboldtermerne og sådan noget. Er det også sådan, I oplever det? Det er favoritterne til at vinde Champions League, og hvis Real Madrid er favoritterne til fodbold Champions League, så ja, så er det vel. Det må det være. Men faktisk så var der faktisk gode takter og spore i jeres besøg i Rusland, hvor også Allan Bentsen gjorde det rigtig, rigtig fint. Hvordan stiller I op i dag? Jamen altså, vi stiller op, sådan så Allan han møder den samme person formentlig, som han mødte i Rusland. Der førte han 7-3 i afgørende sæt, og den satte vi på at tage den her gang, selvom vi godt er klar over, at det er rigtig, rigtig svært. Og derudover spiller vi med Finn op, og forventer, at han skal møde en tidligere verdensætter, Samsonov. Og så har vi vores nye spiller, vores Lette, som er en dygtig spiller i Danmark, men som får en rigtig hård kamp imod verdens nummer 5 eller 7, eller hvad han er. Spiller jo normalt første division her i landet, og skal lige pludselig op mod den bedste ikke-asiat i verden. Ja, ja. Prøv at sætte et ord på, hvordan han ser frem til det her opgør. Altså, han har været helt oppe at køre de sidste 3 uger, hvor han har vidst det. Han har været fuldstændig oppe at køre. Men nu, hvor vi står en halv time før kampstart her, der har han det lidt mindre godt. Altså, nu er han bange for, at det ikke skal se pænt ud. Men når han er færdig med det her og står derinde, så vil jeg tro og håbe, han nyder det helt vildt. Fordi det er måske en gang i sit liv, der kommer til at prøve det. Og netop Dmitrij Ovtcharov har vi også talt med her inden kampen, og lad os da høre, hvad han har til at sige om det her opgør. Dmitrij Ovtcharov, you are playing against Roskilde today. What do you expect of the game? Yeah, it's an important game for us. We have to win to secure the top seed in the group, so we came with the best team we have and we'll fight and try our best. And how do you see Roskilde's chances to win some games today? Yeah, I mean, I'm glad that my friend Michael Mace will come today, even though he's injured, what makes me very sad. Of course, if Michael would play, it would be a tough match. But anyway, I mean, everything has to be played first, but I think we are a big favorite today, and yeah, we will try our best to win. And if we look further in the tournament, what is your goals? Yeah, I mean, the past 4 years we went to the finals, we won twice, we lost twice, so I think we make a great job lately. And yeah, this is our target this year as well, we will try to win. Og følge de her verdensstjerner, som der er på besøg i Roskilde i aften. Første kamp kommer til at stå imellem Finn Tugvel og Samsonov. Og vi ser Samsonov på banen her ved at varme det sidste op, inden han skal ud og dyste imod Finn Tugvel, som har været rigtig godt kørende i den hjemlige turnering, men kommer altså på en opgave mod en spiller, som i den grad er bomstærk. Her ser vi en af de spillere, som Roskilde desværre har måtte undvære i Champions League-sæsonen. Var lige med i den første kamp, Michael Mace, men ikke kampdygtig nok til at fortsætte. Blev nødt til at gå igennem en operation og få styr på sin skade, hvis der skulle komme mere ud af det høje niveau, som han besidder, Michael Mace. Han kommer altså og støtter holdet her i aften. Har også et interview med Michael Mace i pausen, som vi har lavet, og som vi kan høre lidt om, hvordan det går med skaden, og hvordan det skrider frem med netop det. Roskilde er jo uden Claus Nielsen og Andreas Dilling i dag, der spiller junior-VM i Kina. Og det betyder jo simpelthen, at når man så heller ikke har Mace klar, og man har Chai låst, så skal man have trækket lidt på reserverne, må man sige. Og det betyder altså, at vi skal have
Leonid Maslov, en 21-årig lette i spil her, som kommer til at stå over for den største oplevelse bordtennismæssigt, han kan forvente at få, altså Ovtcharov i kamp nummer to. Og det betyder, at vi så også skal have Allan Bendtsen i aktion mod Smirnov i den tredje kamp. Og der er måske her, at Roskilde kan komme på tavlen i den her omgang i Champions League. Bendtsen havde rigtig godt styr på Alexis Smirnov, da de spillede i Rusland. Så lad os da håbe på, at der kan komme lidt succes ud af det sidste forsøg her fra Roskilde, som altså har været noget uheldige med den her dødspulje, som de er havnet i med både Orenburg, som de møder i dag, men altså også Pontoise Sachi, de forsvarende Champions League-mestre. Ja, det lader til, at det trækker lidt ud her i starten af kampen her, så Samsonov, der stadig er i gang med at opvarme her. Så lad os da i mellemtiden tage det interview med Michael Mays og høre, hvordan det står til med ham. Ude med en knæskade. Hvad er status på skaden? Status er, at det går langsomt fremad, og jeg er begyndt at gå uden kæmpe skinne på, og cykler nogle lange ture og lave nogle små øvelser. Jeg synes, uge for uge, det går langsomt fremad. Jeg ved godt, det er en langsom proces, og jeg skal være tålmodig, men jeg tror, det går, som det skal. Og hvad er udsigterne? Altså, hvornår kan du være tilbage, tror du? Ja, men realistisk set, så er der vel 4-5-6 måneder fra nu af, an på, hvordan og hvorledes. Men jeg håber selvfølgelig på 4 måneder, men det vigtigste af alt er, at det bliver godt, og jeg tager den tid, det kræver. Så jeg er træt af at være skadet. Og nu er der så Champions League her i Roskilde i aften, og du kan desværre ikke være med, men altså, hvordan synes du, at dit hold har gjort det indtil videre? Jeg synes faktisk, at de har gjort det rigtig godt. Det er jo svært. Det er jo for det første en rigtig hård gruppe, og så er det jo klart, at for de andre spillere, Claus, som er ung, det er ligesom første år, han er med, det er svært, og Allan og Finn, som selvfølgelig har prøvet det mange gange før, men man er efterhånden også nogle år siden, at de har spillet med på det her niveau. Så jeg synes egentlig, at det her, jeg har set, der er de gået ind og spillet deres chance og gjort det så godt, de kunne. Og det har selvfølgelig ikke givet nogen sejre, men det er også svært. Altså, hvor meget ærger det dig, at du ikke selv kan få lov til at spille de store kampe her? Jamen, det ærger mig jo rigtig meget. Det er jo også derfor, at jeg kom hjem til Roskilde igen. Dels for selvfølgelig at være sammen med de gamle drenge og bygge noget op, men selvfølgelig også for mit eget vedkommende for at spille de store kampe på hjemmebane. Og jeg ville jo elske at skulle ind mod Ovtcharov og Samsonov. Jeg har mødt dem mange, mange gange og har haft nogle spændende kampe med dem. Så det gør lidt ondt i hjertet, når jeg skal sidde på bænken og kigge på i dag. Ja, det er klart, det gør lidt ondt på Michael Mæste her. Han skal sidde ude og se de her verdensklassespillere, som han også selv er, og ikke kunne deltage i de kampe. Ja, og vi står foran præsentationen af dommer og spillere. Vi starter jo med Finn Tugvel mod Samsonov. To spillere, som der har mødt hinanden rigtig mange gange på ungdomsplan, men så er jeg alligevel ikke så mange gange senere hen. For præsentation af spillerne her. Fakkel, Gazprom og Orenburg stiller altså op i stærkeste opstilling. Først Smirnov, så Samsonov her. Og så Ovtcharov. Den bedste ikke-asiatiske spiller i verden på nuværende tidspunkt. Forrest lige reservespilleren med. Kuzmin, altså Fedor Kuzmin. Sådan roser. Ligesom Smirnov er det. Og her er altså den 21-årige lette Maslov, som skal spille mod Ovtcharov i kamp 2.
så selvfølgelig Finn Tuppe eller Allan Benson, som ikke behøver nærmere præsentation. Den stopper noget brat. Men det var du. De to nationalhymner. Den danske og den russiske. Og så er det vist en DJ, der ikke lige fik helt styr på knapperne der. Men nu er vi i hvert fald på plads med de to nationalmelodier. Der skabte et smil på læben derinde. Det bliver altså en svær opgave for Roskilde, som skal op imod de her klassespillere. Og de første kampe står mellem Finn Tuppe og Samsonov. Herefter spiller Leo Masken mod Ottorp. Og så har vi cirka 10-15 minutters pause, hvorefter alle Benson og Spiller spiller. Ja, Roskilde som sagt gjorde en god figur i Rusland, da de var derovre at spille. Claus Nielsen, der var med i den omgang, altså ikke med i aften, tabte 3x8-11 til Ovtcharov. En god figur af unge Claus Nielsen i den kamp. Tugvel tog sæt fra Samsonov. Spændende at se, om man kan gøre det igen her. Tabte 3-1 i den omgang. Det var en rimelig overbevisende kamp. Han er i overbevisende stil, hedder det, i den kamp, til trods for, at han tog et enkelt sæt. Men så er det mest spændende, det var, at Benson altså pressede Smirnov og kun tabte 3-2 og var så godt med helt i femte sæt også. Tætte sæt, de også spillede i den omgang. Og selvom det virker som en overkommelig opgave for de her spillere fra russiske Orenburg, så kommer de altså i stærkeste opstilling, og det skyldes, at de vil have den her første plads. Ligger af point med
Pontoise Saché. Begge hold ligger med 9 point i Champions League gruppe A. Hornburg er lige en lille smule bedre indbyrdes end Pontoise Saché. Og det skyldes altså, at de er et par sæt bedre. Pontoise vandt 9-5 i sæt i den kamp, som de vandt 3-0 over Hornburg. Og 9-3 blev den første kamp altså imellem de her to. Så de er lige en tand bedre indbyrdes, Hornburg. Men kom altså for at være helt sikre og gøre rent bord her i Roskilde i aften. Derfor har man taget de stærkeste kort med. Og det er vel også kun i kamp 3, at vi kan forvente en overraskelse. Det bliver rigtig, rigtig svært for Tugvel mod Samsonov, og naturligvis for Maslov i kampen mod Ovtcharov. Pontoise Saché, som i denne runde spiller hjemme mod Olympia Unia. Tugvel ved at gøre sig klar til opgøret mod hviderussiske Samsonov. Samme overgang de to. Står og snakker lidt med Tugvel om de gamle dage, hvor han spillede mod Samsonov. Rigtig mange kampe, de har haft i ungdomsregi. Har der lige været lidt tekniske problemer med sendingen, og det skal vi selvfølgelig lige beklage, men nu er vi tilbage. Hvor vi venter på Vladimir Samsonov faktisk, som ikke rigtig har tænkt sig at gå på banen endnu. Men han må være på vej, den rutinerede hvide russer. Og nu får de altså muligheden for at møde hinanden, de to her. 38 år er han, Samsonov. Ligesom Finn Tugvel også er bundrutineret. Men Samsonov er altså en uhyggelig herre. Ligger nummer 12 i verden. Og det skyldes, der lige har været nogle kinesere i aktion, som gør, der lige er blevet rokeret en lille smule rundt på verdensranglisten. Ellers så var han jo i top 10. Som nummer 10 faktisk, Samsonov. Man er lige akkurat blevet overhalet af en mand, som vi også har set i aktion her i Champions League og på Canal Sport. Marcos Freitas fra Portugal. Og så kravler over Samsonovs placering på verdensranglisten, men det er pebernødder, der gør, at de her små rokeringer finder sted. Samsonov står lige og konfererer en lille smule med træneren fra Hornburg, Salabaev. Tager i hvert fald sin tid, må man sige, hviderusseren. Men der er helt sikkert god bordtennis i vente. Han er uhyggelig stærk, Vladimir Samsonov. Højrehåndet spiller. Og som er kendt i Europa som Mr. Champions League. Har altså deltaget i turneringen i et hav af år i træk. Og holder 9 Champions League titler. Den store hviderusser. Meget imponerende. 3 med Borussia Düsseldorf. 5 med belgiske Royal Charleroi. Og så 2 med nuværende klub Hornburg, som også har været i finalen de sidste 4 år. Hørte vi Ovtcharov være inde på i optakten. Nappet 2 titler og har misset den 2 gange. Bum, stærkt hold. De her russiske Fakhel Gazprom af Hornburg, som godt nok kun har en enkelt russer med i dag, Smirnov. Samsonov jo fra Hviderusland, og så Ovtcharov er tysk-ukrainsk.
Schuckvel er ubesejret i snikkedivisionen indtil videre. Så på den konto er der altså tanket masser af selvtillid. Men det er klart, at Samsonov er favorit, stor favorit i kampen her. Og husk, der er live betting på bet 25 i løbet af opgøret her. Du kan gå ind og spille på, hvor mange point Finn Tugvel han får i sættet her. Og ellers kan du også spille på, om han skulle tage en overrasket sejr. Der vil jeg få sat gang i første sæt her, langt om længe. Jeg vidner også noget om, hvor fokuseret Orenburg er til det her opgør. Her hvor Finn Tugvel kommer fint fra start. Tog jo også en enkelt sæt i den første kamp. Det er utænkeligt, at Tugvel kan gøre en lille smule ved Samsonov. Slet ikke utænkeligt. Godt spiller af Finn Tugvel her i en af de lidt længere dueller. Ja, kommer han at få godt overtag her. Lægger lige en god bold ned i baghånden på Samsonov. Som får ham lidt ud af trit. Tugvel foran igen. Ligger en, han også fisker op med her. God start. Jeg har set et par gange i de her Champions League-kampe, at der kommer nogle lidt halvdumme fejl. Det er man altså ikke råd til mod de her klassespillere. De kommer godt efter det. Finn Tugvel. 5-3. Superstart. Det er sjældent, vi ser så meget. Så mange udtryk fra, i hvert fald så meget lyd fra Finn Tugvel. Men allerede her to gange i første sæt, der har så været lidt. Normalt holder han de der lyde inde, men jeg er godt klar over, at han ikke må lave de her fejl mod Samsonov. Så er vi på 6-6. Look. 6-7.
Ja, Samsonov kommer godt efter det her. Mesteren fra Minsk. Kører ubesværet derudaf. Efter en superstart fra Tugvel foran 6-3. Det er fremragende kommet tilbage. Hammerne vigtig point fra Finn Tugvel. Efter en netruller fra Samsonov. Foran vendt rundt Tugvel. Skal der en god serv til. Ærgerligt han ikke får mere ud af den duel her. Tre sætbolde til Samsonov. Der står altså bundsolidt her Samsonov for at sikre sig første sæt med 11-7. Og vi lige får den sidste her. Tugvel ikke rigtig så offensiv her i den sidste bold. Og det er ikke noget problem for Samsonov at stå imod her. Og 11-7. Ellers en udmærket start af Tugvel, der var helt oppe at føre. 6-3. Og inde på bet 25, der ligger de den her linje på 6,5 point. Altså hvor mange point Finn Tugvel kan få i de respektive sæt denne gang. Nåede han altså lige over og fik 7. Et sjovt spil, som de laver inde på bet 25. Nej, jeg tror faktisk ikke Finn Tugvel får så mange point i de efterfølgende sæt. Han lader til Samsonov for nogenlunde læst, hvad der foregår. Og kommer lidt i gang. Oj, lækkert hentet af Tugvel, og en super duel. Ja, var jeg ser godt her, Samsonov. Altså en spiller, der kan både offensivt og defensivt på meget, meget højt niveau. Sublimt allround-spil. Også derfor han i Kina går under navnet Tai Chi Master. Simpelthen, fordi han har så mange kvaliteter på alle områder. Og stærkt er Samsonov både at have navne i Europa og Kina. Og lidt af en spillende legende ham her, som altså også bare kører derudaf. 7-1 i andet sæt.
det er ikke det bedste sæt, vi har set fra Fintukvel her. Nu skal han bare videre til det næste. Og håber på, at det tredje sæt kan bringe lidt mere. Kører så lige et point her, men er stadig Samsonov, det ligger til. Han står så godt imod. Man kan tage nogle af de her bolde med sig til det tredje sæt. Som formentlig er på trapperne. Kommer her med 11-3. Fintukvel havde også fornemmelsen af, at Samsonov havde læst ham lidt, og han ikke kunne få så mange point her. Han er altså en snurrev. Manden her, der heller ikke har forfærdeligt meget at tale med Zalabeev om. Går ud fra, at de bare snakker lidt om, han bare skal fortsætte. Snacks på lægterne. Tilbage i 1994 startede Samsonov sin europæiske karriere. Det er lang tid siden. Det gjorde han i Borussia Düsseldorf. 7 år senere så rykker han så til belgiske Charleroi. Skulle han faktisk have været en tur i Spanien i Granada, som de hedder. Men det skifte blev altså ikke til noget. Så endte han så i russiske Orenburg, som har nydt godt af Samsonovs kvaliteter. En notorisk top 10-spiller har været længere end de fleste. Kom i top 10 tilbage i 1996 og blev nummer 1 i 98. Så der er altså en tidligere verdenssætter, vi har med at gøre her. Så blev han faktisk i top 10 indtil november 2011. Et helt fantastisk run, han har gjort. Svær en, han giver til Samsonov, der ikke formår at få point hjem. Tukvel hænger på. Ej, det er ærgerligt. Heiler styr på ham der. ...4-2, Samsonov. 2-0 i sæt. Det er ærgerligt, at han ikke formår at gøre de her point færdige. Fintukvel, også nogle gode dueller, vi får her. Ja, god serv og et point lige efter bogen. Thank you.
Super retur fra Finn Tugvel. Ja, igen. Godt returspil. Kommer ind og får taget teten i de sidste to bolde her. Så skal han bare hænge på med et par gode server. Tugvel. Ja, det er super. Kæmper sig tilbage, Finn Tugvel. Meget uheldigt. Har spillet nogle perfekte bolde her de sidste fire gange. Og så begynder det at lysne lidt for Samsonov. Manden med 24 Pro Tour titler. Holder altså den rekord sammen med den tredobbelte verdensmester, Wang Lekin. Og viser også klassen her, til trods for, at der lige pludselig var noget medvind for Finn Tugvel. Vælger han altså ikke at tage time-out, Samsonov følger bare at køre på. Tror der på, han styrer på det derinde. Og har altså også stadigvæk tre matchbolde. Det er da sådan en flot duel, vi får her til sidst, og så tager han den altså med 11-7 her i det tredje sæt. Vladimir Samsonov, der sikrer Warnburg en god start her i Roskilde. Med en relativt sikker sejr, må man sige, over Finn Tugvel, som gjorde en god figur her til sidst. Og også i første sæt, men det er svært, når man står over for en mand af den her kaliber. Manden, der også på dansk grund har lavet store resultater. Samsonov, der vandt EM-guld i Aarhus i 2005 i single og EM-sølv ved samme lejlighed i dobbelt. Vandt han også bronze tilbage i 2012 i Herning i dobbelt. Men det gik lidt som ventet, også som man talte med både Mads Gårdsen og Finn Tugvel om, at det blev nok lige svært nok der mod Samsonov for Ovtcharov. Og det er så også det, vi venter os nu her. Dmitri Ovtcharov, der skal i aktion her i kamp nummer 2. Imod et ubeskrevet blad. En debutant i Champions League. En mand, der normalt spiller første division i Danmark, skal lige pludselig møde selveste Dmitri Ovtcharov. Det bliver ikke større for ham. 21-årig Maslov. Leonid Maslov. Og det har han glædet sig til. Der kan ikke være nogen tvivl om udfaldet her, men lad os da bare håbe, at der kan komme lidt pres på ham her. Ovtcharov, som også ligesom Samsonov er lige dalet en lille smule ned af verdensranglisten. Grundet der er nogle andre, der har været i aktion over i Kina. Men det betyder ikke så meget. Ligger nummer 7 i verden. Faldet fra 6. pladsen. Den ukrainsk-tyske Ovtcharov.
masser af resultater har han med sig. Ovtcharov. Siden 2007 er det altså blevet til 7 guldmedaljer, 4 sølvmedaljer og 7 bronzemedaljer. Holder altså i alt 18 på relativt kort tid, må man sige. Det eneste problem Ovtcharov kan få i sådan en opgør her er måske med at sætte sig op imod en spiller, som han bør slå med lethed. Men han virker fokuseret, det gjorde han i hvert fald i opvarmningen, altså sammen med Samsonov. Kørte er rimelig disciplineret, og de virker meget, meget disciplineret, og går selvfølgelig efter at vinde den her Champions League titel, som de missede sidste år, og som de har vundet 2 gange før. Kræver, man kan stå over for alle opgaver rent mentalt. Kommer vanligt godt fra start. Ovtcharov. Og så er han på tavlen. Maslov. Altså en brutal sav. Ovtcharov kan godt få konsekvenser for Maslov. Vi kan se her, 2 gange han ikke formår at få returneret. Kommer vi nok til at se et par gange i løbet af opgøret her. Men trods alt fedt, at han får nappet nogle point her i starten. To kommer han hurtigt foran her, Ovtcharov. Kan få lov at køre lidt forskellige varierede server. Prøve nogle ting af. Det er det 9-3. Ja, så får den lige for meget. Det er en lille fejl fra Ovtcharov. Og 9-4. For langt ud over bagbordet der. 5 sætbolde til Ovtcharov. Forumsav her, og så laver han et godt comeback her på tredje bolden. Fanger Ovtcharov. Så misser Maslov den her, men faktisk en fin indsats her i det første sæt. Taber 11-6. Udmærket.
af den unge Lette. Fik lige smag på nogle af de her giftige server, som Ovtcharov kan sende afsted. Ovtcharov, der er tilbage ved OL i Beijing. Vandt sølv i holdturneringen med blandt andet Timo Boll. Og her brugte Ovtcharov en speciel serveteknik, som er Time Magazine senere blev kåret til en af de bedste opfindelser i 2008. Og han er altså en meget, meget habil server. Tysk-ukraineren her, som skal ind og spille andet sæt. Jeg håber på, at han kan gøre det lidt mere overbevisende stil. Det tror jeg også godt, han kan. Prøvet nogle forskellige ting af. Og virker måske ikke helt så mentalt oplagt, som hvis det havde været en Michael Mays, der stod på den anden side af bordet. Ah, søn her. Ellers en god duel. Den har så svært ved at returnere den serv her. Vi kan se her, der er store problemer i serveretuneringerne på den her servevariant. Det er godt hentet. Ovtcharov. Ja, så er den der. Fremragende point. Så rigtig, rigtig godt på Maslov. Det er simpelthen for stærkt her. Vanvittigt tempo, han kan komme op i, Ovtcharov. Og nu skruer han lidt op for charmen her. Ovtcharov, der er altså også i OL i London, lavet bronze i hold. Turneringen over i single. Præstationer. Stort set i alle sammenhænge. Sublimt spil her. Sikker sig 5 sætbolde. Fejler sig lige saven. Og Maslov kommer op på 6 point igen. I sin første sæt. Faktisk 7 den her gang. Afværger lige et par sætbolde. Og så prøver en lang serv her, men den misser. Og 11-7 til Ovtcharov. Sådan set
en rigtig, rigtig fin præstation af en normal første divisionsspiller her mod selveste Otcharov. Claus Nielsen, der jo spillede 3x11-8 med Otcharov i den første kamp. Jeg er sådan set tæt på at være samme præstation her fra Letten, som er omkring det lettiske landshold. Og deltog ved hold-VM i Japan tidligere år. Han kom til Danmark i 2013, Maslov, for at læse på Roskilde Business College. Havde planlagt at skulle være her 2 år, inden han skulle rejse videre. Har et ønske om at skulle udforske Canada. Men for ham her handler det kun om bordtennis. Otcharov. Og det handler om at vinde Champions League med Warnburg. De kan sikre sig deres tredje titel i turneringen, hvis det skulle lykkes. En klub, der kun har eksisteret i 13 år. Større forspring her til Otcharov, end der har været de andre. Vi kan se, når tempoet bliver skruet op, så er det altså svært for Maslov at følge helt med. Og så fik han den her. Der kommer lige sådan et par smil på læben en gang imellem, når Maslov han lige får hentet de her point selv op til Rof. Han synes, det er lidt morsomt. Et par gode point her i træk af Maslov igen. Ja, han kan altså godt være stolt af sin indsats. 21-årige Leonid Maslov, som lige tager fusen på Otcharov en gang imellem. 9-5 til tysk-ukraineren. Og Tyskland kan være glad for, at de har fået en spiller i stallen som sådan en som Otcharov, som altså blev født i Ukraine, men så flyttet til Tyskland sammen med sin familie kort tid efter fødslen. Otcharovs far, der selv var en habil bordtennisspiller og sovjetisk mester tilbage i 82 faktisk. Og nu kan Otcharov sikre sig sejren herover Leonid Maslov. Og det gør han altså også i ganske overbevisende stil, men stadig heroisk og en rigtig fin indsats af Roskildes backup her i dag. Det må vi lige få den sidste duel, og Hornburg kan gå til en 2-0-føring her ved pausen. Og vi tager netop lige en par interviews her, når vi er ved at gøre klar til det. Men en overraskende god indsats her i de to første sæt, da Leonid Maslov blev lidt mere, jeg vil sige, man havde forventet, at han ville blive kørt over, men til sidst her i tredje sæt, der kunne man se, at der lige blev skruet op fra Otcharov, og den skulle han bare have hjem, den her på 3-0, og blev sløset en lille smule mere.
i starten af kampen for Ovtcharov, men ingen problemer. Og lad os høre fra en af dem, der var i aktion i første kamp, Finn Tugvell. Finn Tugvell, du var op mod Samsonov. Hvad synes du om din præstation i kampen? Det er sådan lidt blandet. Jeg synes egentlig, i perioder synes jeg egentlig, at mit spil kører rigtig godt. Det er måske ikke lige til at se på cifrene. Okay, og anden sæt kan man så sige, der er ikke helt med på hans server. Der er for mange retur, som jeg ligger enten i nettet eller ud. Men både første og tredje sæt synes jeg egentlig, at jeg er nogenlunde med i spillet. Og der laver jeg heller ikke så mange fejl. Problemet er, at jeg kan ikke ligesom holde det der niveau et helt sæt igennem. Fordi han brænder ikke rigtig nogen nemme bolde, så han er meget stabil og sikker der. Så man skal ligesom ud i 3/4 bolden for ligesom at vinde bringet. Men altså, så har din holdkammerat her, Masters, også lige været i ilden. Hvordan synes du, han klarede det? Ja, men altså, jeg synes egentlig, han gik frisk til den og klarede det så godt, som man nu kan. Han møder nummer 5 eller nummer 6 i verden, tror jeg. Så jeg synes, han gør en god figur. Han spiller nogle gode bolde, og man kan jo ikke forlange af ham, at han skal hverken gå ind og vinde eller presse ham helt til det yderste. Men jeg synes, han spillede nogle gode bolde og gjorde, hvad han kunne. Så, og det kan man sige, det er jo ligesom det vigtigste i dag i alle de kampe, vi skal spille. Det er, at vi må prøve at gøre det så godt, vi nu kan. Og det er jo klart, det er også svært mod sådan et hold, som har to top 10 spillere i verden. Og Allan Bendtsen, han skal i aktion nu her om lidt. Hvordan skal han kunne få noget ud af kampen her? Jamen, han mødte faktisk Alexej Smirnov på tredje single, da vi mødte dem over i Rusland, og var faktisk rigtig godt med. Ført, jeg tror, det var 7-3 i femte afgørende sæt, og tabte 11-9. Så han, jeg tror faktisk på, at spiller han en god kamp, så kan han godt tage den nu. Set ud fra, at han var rigtig godt med sidst i hvert fald. Tak for det. Ja, det var ordene fra Finn Tugvell. Så arbejder vi lige på måske at høre fra lettiske Maslov. Han har faktisk ikke lige mulighed for at få hivet ham over til interview på nuværende tidspunkt. Så det venter vi lidt med, og så har vi lige en lille pause, før vi skal se Allan Bendtsen i aktion mod Smirnov.
Eccole! Kommer ind til første point her, som bliver afviklet på den bedst tænkelige måde. For Allan Bendtsen får en 1-0. Spiller jo mod Smirnov, som han spillede en utrolig tæt kamp med i det omvendte opgør i Rusland. Men det er slet ikke utænkeligt, at Bendtsen han kan gå ind og vinde den her kamp.
Asmian er foran 2-1 her. En lille fedus kunne måske godt være at spille på Allan Benson i det her opgør. Men det kræver selvfølgelig, at han spiller op til sit bedste. Han havde mere eller mindre fortjent at vinde den omvendte kamp. Asmian er for utrolig meget at spille for. Det drejer sig om førstepladsen i Champions League, så han er top motiveret, hvor vi her får en fremragende duel, som går ud til Allan Benson. Han er rigtig, rigtig god fra den position, langt væk fra bordet. Det er stærkt, Allan Benson, der bringer sig på 4-3. Og sådan der, simpelthen foran med 5-3 her, Allan Benson, som ikke er gået ubesejret i stikkerdivisionen faktisk. Som Fintukul er det. Han har faktisk tabt et par kampe i den sammenhæng. Blandt andet til Mikkel Henderson. Og så svenske Henrik Johansson, som der har taget fusen på med stikkerdivisionen. Her kæmper han sig tilbage, Smirnov, og det bliver formentlig en tæt kamp, vi får at se her. Var altså 10-12, 11-9, 6-11, 11-7 og 11-9 i den første kamp. Godt spil her fra Benson. Kommer rigtig godt fra start. Både med server og retur. Det er simpelthen fabelagtigt hentet ellers, men misser baghånden her til sidst. Frustration og spore på begge sider. Bench nøgne mulighederne for sejr her. Vi tæder over en skidt udført bold før. Ja, han kommer godt efter det. Allan Benson bringer sig foran med 9-7 i første sæt. Det er meget, meget velført det der. Først ind med baghånden, og så afgør han pointet fuldstændig med forhånden bagefter Smirnov. Og lige kørt Benson rundt i Manation der, kommer på 9-9. Første sætpoint går til Allan Benson. Ærgerligt, han viser den.
Og skal ud i en forlænget sæt her. Var også 12-10 i første sæt i sidste kamp. Så bare håber Benson, han kan komme op på det i opgøret her. Får faktisk muligheden for det. Præcis samme cifre, han vandt med i første sæt i Rusland. Det er desværre en fejl her. Får muligheden igen. Allan Benson. Der er lidt næver på omkring de her afgørende bolde i første sæt. Og så er der som ved omvendte fortegn. Benson flere gange mulighederne for at tage første sæt. Nu er altså Smirnov, der har sin første sætbold. Det er altså en rigtig god mulighed for at tage pointet. Man viser baghånden fuldstændig. Og 13-13. Og så skal den være der. Bare få det sæt på tavlen. Og Smirnov med teten. Det er en herlig duel. Han er tæt på, at Allan Benson går ind og får snydt ham med en godt skruet bold, men ikke noget, som der voldede Smirnov problemer. Kom op på 14-14. Heldig han får omsav her. Kommer for langt ud over endnu et sætbold til Benson. Skal den næsten være der. 15-14. Men det er den ikke. Vi skal højere op i numrene her. 15-15. Rigtig godt spiller Smirnov her. Rigtig, rigtig godt. Anden sætbold til russeren. Ja, vi er altså gang i, hvad der godt kan blive et maratonsæt her. 16-16. Uheldet ude og vise sit grimme ansigt her. Sæt bold, Smirnov. Overlever den igen. Allan Benson, 17-17.
ejer bordet her, Smirnov. Godt tryk, han lægger med forhånden. Sæt bold igen. Og nu har russeren altså muligheden. Lægger godt tryk på, han misser baghånden fuldstændig der. Godt arbejde af Benson. De stærkt kommer tilbage. Nå, hvor længe kan han holde ved her? Allan Benson smiler for arbejder sig op på en del sætbolde efterhånden. Ja, det er så tæt på, at Smirnov kan få afgjort den der. Jeg kunne lige kode, hvad han sagde. Det lød sådan noget som why or something like that. Et eller andet på engelsk. Til trods for, han er russer. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor han ikke får afgjort den bold. Og så er det vendt rundt igen til dansk fordel. Det er sådan et vildt første sæt, det her. Simpelthen. Sæt bold. Benson igen. Komfortabel i de der situationer, Allan Benson, og så fik vi en afgørelse på det her første sæt. Til stor applaus her i Roskilde, Allan Benson, der kommer godt fra start her mod Alexei Smirnov med et fuldstændig vanvittigt første sæt. 22-20 skulle vi op i, før vi kunne finde en afgørelse på det første sæt kun. Og der er mere god bordtennis i vente her. Mellem de to meget, meget jævnbyrdige spillere. Altså 22-20 her mod Smirnov, som faktisk er en rigtig, rigtig dygtig dobbeltspiller. Han var russisk mester flere gange. 5 gange i dobbelt, men også 4 gange single. Russisk mester her, Alexei Smirnov. Har vundet sådan OK med medaljer i dobbelt inden for de sidste 10-11 år. Har så høstet mere på dobbeltsiden på den front end single-siden. Nu skal han forsøge at komme tilbage i denne her single-kamp mod Allan Benson. Nå, det gør han ikke med sådan nogle server. Det har rystet ham lidt, det første sæt her. Thank you.
Hun har været også fået gang i det andet opgør mellem François Sachi og Olympia Unia, som er de to andre i denne her gruppe A. To gange Wang, der spiller mod hinanden. Skal nok komme op til tænker fra det andet opgør. Kan måske få en betydning, hvis Orenburg pludselig begynder at slække lidt på det her. Han er stadig foran Smirnov med Jan Sæt. Jeg vil rigtig gerne over i forhånden. Alexis Smirnov får så også lagt et fint tryk på Benson i flere tilfælde. Men han er bare så god defensivt, danskeren. Heldig for Smirnov, han kommer over den første dårlige serv. Han kom bagud 1-0 nu, han er så foran. 6-3. Måske endnu mere. Kommer her, ja. 7-3. Nummer 74 i verden er han. Alexis Smirnov. Viser også rigtig fornuftigt spil nu her. Godt ind og bliver aggressiv. Benson over i Smirnovs baghåndsside. Fejl fra Benson. Og så styrer Smirnov direkte mod sæt nummer 2 her. 6 sætbolde til russeren. Overlever de to første. Ja, ja, lad os da bare få et comeback. Kommer så her til Smirnov, godt nok. Havde ellers en åbning her i den sidste bold på et tidspunkt, men valgte at spille med lidt mindre risiko, og det endte så også med, at Allan Benson han måtte lave fejlen, og pointet kunne gå til Smirnov til 11-7 i anden sæt. Og det er svært at vide, hvad det så er tegn på det her. Smirnov er på vej tilbage i kampen, og som favorit kan køre den hjem mod Allan Benson. Jeg er ikke helt sikker på det. Han er snu nok, Allan Benson, og står også lige og konfererer lidt med Mads Gårdsen her omkring, hvad de skal gøre ved Smirnov i det tredje sæt. Som lige får en snak med 51-årige Salabaev.
den kan altså ikke nå, den der. Godt lavet af Smirnov. Der får Benson til at komme med et lille udbrud her. Der kommer tilbage på 2-2. Kan man godt forvente, at vi får et lige så tæt tredje sæt end det, vi så i sæt nummer 2, tror jeg. Benson, der har fået læst Smirnov lidt bedre. Kommer foran her. Snart han kan komme ind og lægge det her tryk med forhånden, så har Benson altså en lille smule problemer. Så det skal elimineres så godt som muligt. For det er hver gang han kommer ind med baghånden, og der er muligheder for point. Der kommer han ind og gør det, som han gerne vil. Smirnov. Og det giver ham altså også point. 7-7. Ellers meget godt hentet af Allan Benson helt nede på gulvet nærmest. Man giver ikke point. Vi skal op i en 8-8. Får spænding til det sidste her i tredje sæt. Og fejler med baghånden. Smirnov igen.
vigtig point rent mentalt her, kommer på 9-9 Smirnov. Så man troede, det var den pensel, der skulle op og have den første setbold, så bliver det altså Smirnov. Så får han mulighed for at tage det her tredje sæt, og det gør han altså med en fejlreturnering for Allan Bentsen og 11-9 her i tredje sæt, og pludselig 2-1 til Orenburg, og Smirnov her tæt på, at de kan komme frem til det ønskede resultat, som de håbede på fra start. 3-0 altså. Vi har fået sat i gang et andet kamp mellem François Tassi og Olympia Unia. Jeg afventer lige med resultater herfra. Men de kan ikke gøre meget mere end at vinde 3-0, og så er den der første plads altså også hjemme i den her vanvittige gruppe A. Men det blev tæt her i tredje sæt. Og det bliver det formentlig også i det fjerde. Kommer godt fra start, russeren. Han har fået succes med at få presset den bold. Bolden over i baghånden på Smirnov igen. Han har altså ikke haft særlig meget succes med i dag. Så nogle gange, så må han gå ind og satse. Med forhånden, ligesom han gør her. Overplacerer. Bensen på 2-2. Og 2-0 Smirnov vendt til 3-2 Bensen. Ikke helt tilfreds med fejlsav her. Det skal helst ikke komme de her fejl på saven og andre lette fejl. Der er ikke plads til 5-4 til Smirnov. Han lå tidligere 60 i verden. Og så røg ned på 74. Alexis Smirnov. Sammen de spiller altså lige droppet nogle pladser på verdensranglisten. For Orenburg. Ej, jeg har slet ikke styr på, hvordan bolden var her, efter den lige var inde og rulle på nettet en gang. Mister lige touchet Smirnov. Han holder sin 2-pointsføring her. 7-5. Har sådan set også gjort det meget godt på dansk grund før, Smirnov. Nu var vi inde på VM i Aarhus 2005. Vandt han bronze, både mixed double og double. En spiller, der er vant til presset og til de her situationer.
lader sig heller ikke tynge af, at han skal ud og slå Allan Bendtsen i den her kamp. Og PT ikke langt til sejr for Smirnov. Han åbner med to rigtig gode i baghånden her, Smirnov, og går så ind og vinder teten og kører pointet hjem. Han har fået baghånden til at fungere markant bedre i slutningen af det fjerde sæt. Og nu kan han altså sikre sig sejren her. Men der Bendtsen får fightet den her tilbage. Altså han mister i de her defensive indgreb. Og den tager han altså også, Allan Bendtsen. Og minimerer det til tre matchbolde. Og denne gang går den ikke for Allan Bendtsen og Roskilde. Det bliver ikke til nogen sejr den her omgang i Champions League. Til gengæld kan Orenburg tage tilfredse hjem til Rusland med en ret så sikker sejr. Trods alt en hæderlig indsats af Allan Bendtsen her til sidst. Der er nede i et fuldstændig vanvittigt første sæt, der gik til 22-20. Men mere blev det ikke til. Et enkelt sæt går til Roskilde her i aften, og Orenburg lever op til favoritværdigheden. Og folk så begynder at valgfarte ud af hallen her til at vi venter på at få interviews i skabet her. Man kan se, at de lige står og sludrer lidt derovre. De gamle kammerater, Michael Mace og Ovtcharov, kender hinanden utrolig godt, de to. Samsonov, der også melder ind i samtalen her. Tre klassespillere. Synd, vi ikke kan få Mace i aktion her i Champions League. Det siger sig selv. Men sådan er det nu engang med de her skader. Og vi skulle gerne have Mace tilbage på et godt niveau, så vi kan få mere klassebordtennis fra hans side. Og vi er ved at gøre klar til interview med Allan Bendtsen, som altså lige har været i aktion imod Smirnov. Den gik ikke. Mulighederne var ellers mod Smirnov i denne her kamp, ganske vist som de var i Rusland også. Og lad os bare høre fra manden selv, Allan Bendtsen. Allan Bendtsen, det blev måske lidt mere tæt, end man havde regnet med. Hvordan oplevede du det derude? Jamen altså, min kamp var jo den sidste, og vi var bag 2-0, og der havde ikke rigtig været noget lige for publikum eller noget. Så jeg tænkte, det blev vi nødt til at finde frem her, og så min stil passer godt til det. Og så heldigvis så fik jeg vundet et sæt også. Så blev der i hvert fald lidt underholdning, og jeg var tæt på at slå ham sidste gang, så jeg vidste godt, at jeg godt kunne være med, hvis jeg spillede rigtig godt, men han er jo god, så her det sidste, så var han jo bare bedre. Er du tilfreds med det, du fik præsteret derude? Ja, det synes jeg. Det synes jeg var okay. Det var jeg godt vundet sæt til det. Jeg førte 9-8 i tredje sæt, da der stod 1-1, så kunne det være meget sjovt, hvis jeg kunne have fået det der tredje sæt. Men altså, jeg synes, det er okay. Det var fint tilfreds. Og det var så jeres sidste kamp i Champions League, det her. Hvordan synes du, det har været at spille Champions League her? Jamen, det er jo altid fedt, fordi det er mod de allerbedste. Men det er klart, at eftersom det skete det med Mace, og han skulle operere, så han ikke har været med, så er det ligesom så havde det måske været smartere, hvis vi havde spillet Europacup i stedet for den anden ECTU-cup, der er, hvor vi måske kunne have gjort det lidt bedre og vundet nogle kampe, og så havde det selvfølgelig været lidt sjovere, fordi det er jo ikke sjovt at tabe 3-0 og 3-1 hver gang. Men nu blev det sådan, at vi har kunne præsentere i verdens bedste tre fra verdens top 10 her i Roskilde, og det har jo heller ikke været så dårligt, så det er det, vi tager med. Tak for det. Ja, det er super fedt, at vi har fået lov til at opleve Freitas, Samsonov og Ovtcharov i denne her omgang af Champions League. En vild dødspulje, som Roskilde havnede i, men i den grad nogle fede oplevelser, som både tilskuere og så selvfølgelig spillerne selv ser en spiller som Maslov i dag, der lige pludselig normalt spiller første division, og så skal ind og spille imod Ovtcharov, selveste Dmitrij Ovtcharov. Så også store oplevelser hele vejen rundt, så ikke det sidste, vi har set fra Roskilde i Champions League-sammenhæng, tror jeg.
skal nok få stablet et rigtig fornuftigt hold på benene til fremtidige udfordringer. Og ærgerligt, at vi heller ikke kan få deres kinesiske stjerneskud at se i Champions League i år. Chai, måske det kommer i fremtiden, kan vi håbe på. Rigtig dygtig spiller, og så måske Mace, når han er kommet så over sin skade og bliver fit igen og kommer tilbage og kan levere godt med bordtennis. Vi går klar til den lettiske Maslov, som altså lige skal fortælle lidt om sine oplevelser. Når ham er vi klar med nu her, så lad os da bare høre fra ham. Leonid Maslov, you played against one of the big players, Dmitry Ocharov. How was it to play against him? Well, he's playing pretty well, but like he didn't feel like he was like amazing. But maybe he wasn't focused at all because he knew I'm not like a decent player. But when he made the services, like I felt that I could receive them, so it's a good start. But yeah, it was like kind of hard. And what do you think about your own performance in there? Well, I was too stressed, and I don't think I was really ready for this match because I found out that I'm playing this match like only 4 weeks ago. Since then, I started to practice. If I would knew like a little bit before, like few months, then I would like I think I could do better. But how was it to play in Champions League? Well, it was amazing. I like this playing with the team, with Ellen, with Finn, with their support. Mess spent a lot of time practicing with me. Like I improved my game like in the last month, like a lot. And that was amazing. I like the level, how it's done. Thank you. Jeg sad også lidt med den samme fornemmelse, at han måske ikke helt spillede op til det fantastiske niveau, som vi kender for Ocharov, som han også er inde på her, Maslov. Han følte nok ikke, han var fantastisk spillende. Men han var trods alt glad for, at han kom godt fra start med at få serve returneret. For han har altså en dødsserv, Ocharov. Og vi så også flere gange, at serven voldede Maslov store problemer. Bare med at få returneret dem i første omgang. Men han gjorde altså en fin figur og fik sat en OK med point på tavlen. Altså 6 i det første sæt og 7 i det andet. 5 i det tredje, så en hæderlig indsats mod en klassespiller. Vi skal selvfølgelig også have hørt lidt fra den anden lejr om denne her pligtsejr, som de fik hentet her i Roskilde. Og hvordan deres fremtidige mål skal udføres, går efter den her Champions League titel. Og så vil jeg gøre klar til interview med hviderussiske Vladimir Samsonov, som vores reporter Morten Toft er klar med. Så lad os bare høre fra ham. Vladimir Samsonov, how was it to play here in Roskilde today? Well, I think we are quite happy with the result, of course, and it was a very important game for us. We had to beat Roskilde in order to be first in the group, and well, it actually went quite well, and everybody's in our team is satisfied, I guess. And yeah, you won the game here, so you won the group also. What does that mean to you? Well, it means that we'll probably have a better draw in the quarterfinals, yeah, in the next stage of the European Champions League. And, well, of course, in the quarterfinals we'll have anyway a good opponent, but still being first in the group means something. And, well, hope to play well in the next rounds, yeah. And how do you see your chances of winning the tournament right now? Well, we definitely have a chance to win again. I mean, in the last four years, actually, we were in the final. We won twice. Last year, we also were very close to win. So, of course, we'll give everything to win this time. But, yeah, like I said before, there are strong teams. So, won't be easy, yeah? Thank you. Good luck. Det var ordene fra Vladimir Samsonov, som kan se frem til nogle svære udfordringer i den her Champions League. Pontoise Saché er også kommet fint fra start hjemme i deres kamp mod Olympia Unia, hvor Wang har slået Yang Wang fra Olympia Unia.
Måske Pontoise Saché kan blive en finalemodstander igen. Det skal blive spændende at se. Det var i hvert fald alt for i aften og alt for Champions League. Den her omgang for Roskilde. Fortsat god aften derude.